Vejles makedonske spiller David Glaveski scorede i sejren over OB for 4 dage siden. Og igen i dag var han en gevinst for Vejle i blåt. Efter 13 minutter har han spillet Jesper Søgaard fri, og gæsterne er foran 1-0. Faktisk lidt af en genial frispilning til Søgaard, der ikke giver Peter Kjær nogen chance. Der var spillet 13 minutter her. Første halvleg var ganske underholdende og i periodevis velspillet. Silkeborg kom til de største chancer, men Vejles forsvar stod godt. Også uden de to karantæneramte John Sivbæk og Lars Dør. Men efter en halv time spil kokser det alligevel. Henrik Risum sender en høj bold ind i feltet. Allan Reese videre til Kenny Sommer. Han er iskold. Silkeborg har udlignet. Elegant spillet af Allan Reese. Og flot udnyttet af Kenny Sommer. 1-1 ved pausen var retfærdigt. De knap 4.000 tilskuere hyggede sig med den pæne, men lidt uspændende kamp. Her er det Vejle, der fører sig frem med godt kombinationsspil. Brian Christensen afslutter. Der var spillet 13 minutter af anden halvleg. Et kvarter senere et frispark til Silkeborg skaber total panik i Vejles forsvar. Til sidst Reese på overlæggeren. Hjemmeholdet blev farligere. Og mod slutningen sad Silkeborg på det hele. Der mangler 5 minutter. Reese indover. Kenny Sommer støder sammen med Erik Bøje, men får sendt bolden mod mål. Elke har set bolden inde og er sur. Men det er faktisk en flot redning af Henrik Holm. Han blev selvfølgelig smidt ud. Henrik Risum 2-1 til Silkeborg. I kampens sidste minut får publikum lidt lækkert at gå hjem på. Jakob Laursen fra 30 meter. Direkte op i hjørnet. Måske årets mål på Silkeborg stadion. 3-1 til hjemmeholdet. Vejle er nede igen. Og træner Preben Elkjær er tilfreds.